Hej og velkommen tilbage! Det skal på begge kanaler. Jo. Dejan og Jannik er på vej hos mig, og skal vi ikke lige sige det med Dejan, eller? Jo. Okay. Dejan, han bliver et nyt medlem. Yes. Er det Crazy Guys? Men vi skal finde på et nyt navn. Vi finder på et nyt navn, fordi The Crazy Guys, det er kedeligt. Ja, det var bare lige sådan starten af mig, og det er bare lige starten, ikke? Til 5 subscribers. Vi har ikke engang 5, vi har 3. Nå. Det er mine 2 kanaler, og Jannik Det skal nok gå. Ja. Vi kommer til at være sammen med de der nogle Plego der, ikke? Så vi skal nok... Vi finder dem. Ja. Men nu når vi kommer ind, så skal vi lave penalty challenge. Altså, hvad hedder det nu på dansk? Straffesparks. Ja, straffesparks konkurrence. Det bliver fodboldbanen, og hvem starter med at stå på mål? Det kan jeg gøre. Okay, så skal vi sige... hvad skal vi sige? Den første, der scorer 3? Ja. Nej, vi må skyde bolden 3 gange, og den, der får flest mål på 3 skud, vinder. Okay, du starter bare, Jannik. Chopper på vej ned. Chopper. Hvad? Det gider ikke at lave det. Go. Ja, sindssygt. Lige nu så står det hvad? 0-0. Ja, 0-0. Ja. Noget at redde den. Og min fod sidder fast i nettet. Lige sit der. Øjeblik. Ja, jeg står fortsat 0-0. Jeg har et skud. Det er godt det der. Men jeg vil have taget, hvis det vil give sådan. Så er det har du en kommentar? Jeg scorede. Vent, er det det sidste skud, Jannik? Ja, sidste skud. Han brænder på den, har du vundet. Så lad os se, hvis Jannik kan snappe. Han gør det. Samara, hun er lige derovre. Og PG, han skyder langt fra, kan vi se. Og han skyder. Og du er den største skævskyder. Hvordan har du med sejren? Rigtig godt. Chopper! Jeg hader den nu. Og jeg håber ikke, at der hun har noget at Jeg kommer til at tabe den her omgang. Shut up! Det er, han skal til at skyde. Står 0-0. Hey, sit derovre. Jeg kalder for snyderen. Og han scorer. Lige ude i hjørnet. Har du en kommentar? Faggot! Har du en kommentar, dårlig målmand? Ja, en dårlig målmand. We know it. Ja, vi kan se målmanden træner. Han laver den der Kung Fu Panda skides der. Og han tager chancen. Og han skyder. Nej! Og der er mål! Der er Sulle! Hvad siger du til det, målmand? Jeg er en dårlig målmand. Nå, det har han allerede sagt en gang. Så hvad synes du om det? Nu står det lige mellem mig og dig, hva'? Det mig og Dejan skal til skud nummer 2. Og Dejan skal skyde. Og PG redder den. Dejan, har du en kommentar? Ja. Irriterende Jannik. Stolpe! Det var faggot. Du skal score nu, ikke? Ja. Hvad er følelsen, hvis du scorer? Så tænker jeg bare, yes, jeg har en over Hvorfor Jannik. skyder du egentlig så langt fra? Det er jo derfra. Nej, det er ikke der, det er for den pind. Nej, for den er pind. Ja. Okay. Let's do it. Og der, han skal klar til spark. Og han scorer. Det har jeg vinder. Yes, jeg vandt over Jannik.
Yes. Jeg hader den dude nogle Så gange. er det mig mod Dejan og... I begge to, I to er de eneste, der har vundet. Du har ikke vundet endnu? Jeg har tabt. Dejan har scoret 2. Jeg har scoret 1, og Jannik har også scoret 1. Det betyder, det er lidt vinder. Og lad os se. Pis. Goal! Jeg kan ikke fatte. Da. Han skal score. Den her ikke, den er bedre end Roberto Carlos. Hvem er Roberto Carlos? Hvor skal du hen? Bolden er derovre. Bolden er derovre. Carlos løber næsten så langt væk, så Pikke går, og så skyder han. Se her, nu skyder han. Det er en challenge. Men ham der Roberto Carlos, eller hvad sådan noget. Shit. Hvad siger du til det der? Jeg er Roberto Carlos søn. Hvor pinden den? Shit, er pinden så til? Hey, husk, hvis du skal have score i den her runde, og det er ikke må score, så No gunshots, but they getting low. End mig. Så lad os se. Jeg har ikke scoret. nej, men du scorer sidste runde. Nå ja, det er egentlig nok. Okay. Det er et sidste skud. Fuck. Nej. Yes. Det er en førstepladsen, mig anden. Yes. Jeg er ked af det, fans. Tak fordi I kiggede med. Håber I ser med næste gang. Peace up. Ses. Bye.